Godmorgen alle sammen. I dag der er det lørdag, og jeg skal til min søster og se min niece for anden gang. Så det er meget dejligt. Og jeg tænker, at jeg skal lave noget morgenmad. Og det bliver røræg. Og så skal vi have skåret. Så skal jeg have skåret nogle andre stykker, for det synes jeg er rigtig godt. Og så skal jeg se, om jeg skal lave lidt nyt inspiration for den her bog, eller om jeg bare skal have røræg med ananasstykker. Og skal noget kaffe. Og når jeg så har været hjemme hos min søster, så tænker jeg, at jeg lige skal ned i Helsingør by og lige gå og se, om vi skal have noget. Fordi jeg har jo snakket lidt omkring julekalender, og jeg tænker, at jeg skal købe sådan en kagerulle, så jeg kan begynde at lave nogle kager og småkager og alt muligt lækkert. Fordi jeg ved, at jeg ikke er så længe inde hos Lisbeth, fordi hun bliver hurtigt træt. Og så jeg tror kun, jeg er derinde i to timer. Så nu må vi lige se, hvornår jeg egentlig er hjemme, om der er noget, der har åbent. Fordi det tager lige lidt tid at komme hjem, fordi hun bor inde i København, desværre. Oliver, han er på vej hjem til sin mors lejlighed, fordi han skal male. Og jeg sidder ved min computer og prøver at se, om jeg kan koble min telefon til min computer med det her ledning, med ledningen her. Men det tyder på, at den ikke helt vil, så jeg må igen over sende mine billeder til Facebook og så lægge dem over på min computer, fordi de billeder, jeg gerne vil have overført, det er billeder til fanvideo. Så det er lidt irriterende, at jeg skal gøre det på den måde, men sådan er det jo. Og jeg ved ikke, om jeg kan nå at redigere en video, inden jeg skal hjem til min søster. Men nu må vi se. Så er jeg på vej ned til stationen, og jeg skal lige have fundet penge på en rejsekort, og så skal jeg med toget her 20 år. Jeg ved ikke, om nogen af jer har hørt, hvad jeg sagde, fordi at jeg mere eller mindre talte i mit tørklæde, men jeg er næsten på stationen nu og skal have penge på mit rejsekort. Nu er jeg næsten på Hellerup, hvor jeg skal have en bus derfra, og så er jeg faktisk næsten hjemme hos min søster. Og jeg har valgt ikke at optage toget, fordi der sad lidt mange mennesker, og så synes jeg, det var lidt pinligt at sidde og optage. Og jeg valgte heller ikke at optage transporten, fordi det ved jeg, at nogle af jer ikke er helt så vilde med at se. Så derfor tænker jeg, at jeg bare filmer, når det er, jeg nærmer mig Lisbeth. Lige nu, der sidder jeg i bussen, og så skal jeg køre lidt langs, men det er heller ikke så langt. Og så er jeg hjemme hos min søster. Og jeg ved ikke, hvor meget jeg får optaget, når jeg er hjemme hos min søster. Fordi jeg ved ikke, om hun vil have, at vi skal lægge billeder ud af den lille på Facebook eller på de sociale medier. Fordi hun ikke selv har gjort det. At jeg optager, når vi drikker kaffe, eller når vi sidder og ser billeder, eller hvad vi nu laver. Og så skal jeg snakke med svigermor senere dag omkring noget nyt job. Så det bliver spændende at se, hvad det er for noget. Jeg ved ikke helt, hvor meget af det I har hørt, men jeg er næsten hos min søster. Og min søster, hun vil ikke have, at vi lægger billeder op af den lille endnu. Så hun har selv lavet en hemmelig gruppe på Facebook, hvor hun lægger billeder op af den lille. Så derfor tænker jeg, at jeg ikke filmer, når det er, at vi er sammen med den lille. Og jeg ved heller ikke helt, hvor meget jeg får optaget, når jeg kommer hjem. Fordi Oliver og jeg har lige haft et skænderi via et opkald. Og det skænderi har gjort sådan, at jeg er lidt i tvivl. Så skal jeg muligvis sige Birkebo op. Det job, jeg havde, hvor jeg kun var i 3 timer om ugen. Det skal måske sige op og så starte et helt nyt sted. Og jeg synes, det er så irriterende, at det skal gå ud over mig. At jeg får et job, og så bliver jeg sat ned, og så skal jeg have søgt job og blive tilkaldt vagt. Og jeg synes godt nok, der er meget at se til lige nu. Jeg vidste ikke, at vi havde et så stort pengeproblem. Nu er klokken lidt i 4, og jeg er på vej ned til min bus. Jeg har holdt min niece 2 eller 3 gange i dag, og hun er blevet så stor. Hun er faktisk 1 måned gammel, så hun er meget let, så det er jo meget dejligt, for jeg kunne sidste gang
der var hun sådan en lille brokkesis, så jeg helt vidste, hvad hun ville. Så det var nu meget dejligt at på en eller anden måde føle, at hun vidste, jeg var der, for hun kiggede meget på mig. Så det var rigtig, rigtig dejligt. Og så ved jeg ikke lige helt, om svigermor har tid til lige at snakke, når jeg kommer hjem, eller om vi gør det i morgen. Og jeg ved heller ikke helt, hvor meget jeg får optaget, fordi jeg er en lille smule træt, så jeg tænker, at jeg nok kommer til at sove lidt i toget. Men sådan er det jo, så jeg tænker, at jeg bare opdaterer, når der sker noget spændende. Nu er jeg faktisk lige kørt fra Snekkersten, og så er der et stop, så er jeg på Helsingør station. Så det er meget dejligt, og jeg har faktisk ingen idé om, hvad klokken er. Omkring 5. Det ved jeg faktisk ikke, men nu må vi se, om svigermor har lyst og tid til at mødes, eller så tænker jeg, at jeg skal hjem og kigge på noget mad. Ja, og vaske lidt op. Der er faktisk ikke sket så meget. Jeg har taget lidt kaffe, og nu skal jeg til at lave aftensmad. Jeg skal til at lave kartofler og gulerødder, som skal have 40 minutter i ovnen, sådan cirka. Så det er lidt irriterende, det tager så lang tid, men når det er færdigt, så smager det også rigtig godt. Og så skal vi have snitser til, og lidt rester af noget grøntsager, som snart skal bruges, og så er det det. Så det er meget lækkert. Så er jeg i gang med at se vlog fra Christina, og jeg synes, hendes vlog er rigtig, rigtig hyggelig. Mm.